Hvad er det der? Når du placerer dig til hat. Ja! Rigtig godt, Thomas. Ja! Smukt det der. Hold din base. Ikke lad ham rulle dig forud, Thomas. Hold dig på toppen, Thomas. Kom på toppen. Shit. Ja. Skide godt det der, Thomas. En gang til. Og kører vi igen. Gør det finale, eller hvad? Du har lige over til at spille ham. Ja. Finale, Rip fight, Thomas. Kom så, Thomas. Så er der. Hvor er det nu, han skal blive? Kom, du skal mig så. Ja. Stak ham. Spark ud der, Thomas. Greb i nakken og spark ud. Hårdt fast i nakken og spark ud. Tryk hans nakke ned. Ja. Ja. Kom på toppen nu, Thomas. Hvor er det nice Thomas, lavet. nu skal du på toppen. Du skal ikke bare lade dig ryge ud der. Släpp inte in den hooken nu, Marcus! Kom på toppen der. Stärka ihop! Med Marcus, stärka ihop honom! Hvis den er der, så tag... Ikke lad ham passere med den der. Slapper på. Ja. Smuk, Thomas. Flad ham ud, Thomas. Joseph Perrine. Tak godt. Joseph Perrine, Frontline Academy. Show of medals. Der er gået 2,5 minutter, Thomas. Det skal ikke være sjovt for ham at ligge der. Inte över den handen, Marcus! Flad ham helt ud, Thomas. Flad ham ud. Ja, sådan der. Hør. Upp på sidan! Få din armbåge på rätt sida nu, Marcus! Flad ham ud. Armbågen på rätt sida, Marcus! Ner med armbågen! Där ja! Flad ham ud. Ikke lad ham sweep den vej over der. Tilbage. Der er også fået sort på den her. Hold din base der, Thomas, og så begynd at arbejde på at passere. Axel i mattan! Jeg har ikke fået nogen penge. Axel i mattan, Marcus! Axel i mattan, Marcus! Ja. Fuck det. Jeg tror han havde Kimura. Var det Kimura? Hvad lavede du, Thomas? Kimura.